Nå, jeg har haft en ferie om det der, så det. Nå, velkommen til gå game. Mig og Vale og os Jonas. Husk Fulham. Husk at Jonas begame Fulham. Fuld at Jotan Fibel og Jes og Jo og Mia og Jeppe og Lars, kan jeg ikke huske. Men snart så det leve lidt kom et tår. Ja. Jeg kan med fodbold, FC, ja, bare fordi Toto, ja, det er fake ham. Ja, jeg skal leve som Abba på Vale Påkøb og FC Vale og TV Nord og ja. Jeg skal lave YouTube hele tiden, som jeg er god til. Jeg får kræft for at abonnere, når man har mere og mere. Husk at masse abonnere. Husk at masse like, siger Camilla. Ja, på for mig. Ja, tak.